I et forsøg på at gøre danskerne mere opmærksomme, satte vi plakater i Nordrud. Plakaterne skal blandt andet advare folk om at bruge aluminium i deodoranter, passe på ftalater i legetøj og passe på biocider i hverdagen. Det er kun en start. Budskabet skal stadigvæk spredes til omkring 4,2 millioner danskere, som ikke ved noget om alle de her farer. Udover at vi har hængt plakater op i største del af Morud, mærker vi selvfølgelig også din hjælp os med at sprede budskabet.